vi har kørende under 2 minutter, all riders 2 minutes. Kørende altså under 2 minutter. Nå, Karl. Hits nummer 13 altså, mine damer og herrer, så småt på vej. Som sagt, Balinski i gul. Vi har Slin i den røde. I blå over til dette hits. Slin slet ikke noget cirka. Det er Tomisek, der kan gøre det rigtig godt. Har 7 point med til dette hits. Og det går starten, og det er netop blå hjælpfarve. Det er Tomisek i front. Det var altså Lukas Tomisek i front. Lukas Tomisek i front. Sidste omgang, vi har Tomisek og Kekiden i front. Det er fra Polen i gul, og så bliver det endelig Kyle Lego fra Canada i blå. Vi har kørende under 2 minutter, all riders 2 minutes, kørende altså under 2 minutter. Så bliver det virkelig spændende, mine damer og herrer. Altså Niels Christian Iversen har maksimum point i øjeblikket, og en hitsejr nu, det vil virkelig gå hen og begynde at lugte af en skammeplads i aften. Så godt ser det ud lige i øjeblikket for unge Iversen. Niels Christian altså på farten i dette heat. Det er han med den hvide hjelmfarve. Og så godt lukket indehovedet mellem køren med 13-tallet på ryggen, Kyle Lego fra Canada. Overfor Niels Christian Iversen er de med derude, alle danskere. Kom så op med Dannebro og hæt på Iversen, der stadigvæk står og justerer lidt dernede. Og så er Puk altså klar ved startstedet, og nu gælder det altså hit nummer 14. Attach